Hej. Vi skal i dag vise kosinusrelation. Vi har en trekant her med ABC. Så bruger vi først på trekant også på den ene trekant, hvor vi skal prøve at finde højden. Så siger vi HN plus B minus XN lige mod CN. Så ved vi, at så isolerer vi H. Så hedder det så HN lige mod CN minus BN, P minus XN. Så tager vi den anden trekant. HN plus XN lige med AN. Så isolerer vi H der, og så siger vi, altså bliver det XN minus AN. Og det er ved, at man minuser H. Så ved vi, at det er det samme. Så hvis vi så ved vi, HN er lige med CN minus B minus XN og XN minus AN. Så kan vi skal vi isolere C, så hedder det CN er lige med AN minus XN plus B minus XN. Så skal vi finde B minus X. B minus XN er lige med B minus X gange B minus X, som så bliver til BN minus BXN, BX plus BX plus XN, som så hedder BN plus XN er minus 2BX. Så sætter vi det ind i stedet for X's plads, så hedder det AN minus XN plus BN plus XN minus 2BX. Som så hedder, og så skal vi fjerne x'erne, som så hedder AN plus BN minus 2BX. Så kender vi cosinus. For en cosinus, det er den 4. Den 4. Som så er den hovedstikkende divideret med hypotenusen, som så er x divideret med a. Som så isolerer vi x, hvor vi ganger med a på begge sider, og så bliver det cosinus af c gange a er lige med x. Og så skal vi sætte det hele ind, som vi kender, som så bliver det cn er lige med an plus bn minus 2ab gange cosinus af c. Du skal lige takke af.